hedder Søren Spani. Men det er faktisk mig, der er Torben K. Dahl. Jeg er blevet så glad for Elisabeth. Og Elisabeth er blevet syg. Det er ikke så godt. Så vi har lige lavet en scene i dag, som handler om, at jeg spørger alle på vejen, om de vil give en blodprøve. For hvis der var en af dem, hvis nyere passer til Elisabeth, ville det jo være fantastisk. Tak, fordi I ville komme. Grunden til, at vi har samlet jer her hos os, er, at vi gerne vil spørge jer om noget. Og vi vil helst ikke blande Elisabeth ind i det. Astrid, jeg har skrevet det ned, jeg gerne vil sige. Tak. Ja, selvfølgelig. Undskyld, Torben. Jeg synes, I skal prøve at følge med på optagelserne her på Lærkevej på Facebook. Vi ses.